2, 1. Asha! Ja, ja. Lige et sekund, så jeg kan få vejret. Der var engang et meget magisk kongerige, der hed Rosas. Grundlagt af en konge, som havde magt til at kunne opfylde ønsker. Du er den flotteste og mest elskede konge. Du har ret. Jeg er en flot konge. Jeg er så nervøs, at jeg tror, jeg eksploderer. Min bedste ven som kongens lærling. Er min mund helt slap? Det er som om, det hele hænger. Asha, kom med her. Rosas ønsker. Wow. Folket giver mig deres ønsker, og jeg opfylder de ønsker, jeg er sikker på, vil gavne Rosas. Så nogen af dem vil aldrig blive opfyldt? Faktisk de fleste. De fortjener bedre end... Jeg afgør, hvem der har fortjent hvad. Så jeg vender mig mod himlens stjerner. Jeg ønsker. Og ser bort fra de mange dystre tegn. Du forkaler os med din magi. Det var ikke mig, der gjorde det. Hvad? I aftes sendte jeg et ønske ud til en stjerne. Og stjernen svarer. Jeg taler. Jeg kan tale. Tænk, jeg har sådan en rungende bals. Jeg tror, der er nogen, der truer mig. Hvem vil dog våge det? Det der, jeg gider ikke engang kommentere. Så jeg vender mig. Vi har en forræder iblandt os. Find Asha! Den blindgyde. Med rå og uslebet mahoni. Godt fundet, Valentino. Min numse fandt den. Jeg satte gang i det her. Så jeg må også afslutte det. Hvad er det, du skjuler? Ingenting! Og ikke nogen! Hvad foregår der derinde? Det er flot, de damer! Jeres vinger kan ikke flyve, men de kan jeres stemmer!